Jacob. Ja, jeg hedder Rovan, og jeg bor her i Horsens. Jeg fik idéen til den her plademesse, fordi at vi i Det Gule Pakhus har stået uden hus i lidt tid. I foreningen Det Gule Pakhus. Og så handlede det egentlig lidt om, for mig i hvert fald, at prøve at holde gang i gløderne ved at lave nogle arrangementer og sådan noget. Så det her, det var bare en af de idéer, vi fik. Så jeg tænkte, hvorfor ikke bare sætte i gang og sådan noget, så vi ligesom stadig har en aktiv tilværelse i kulturlivet i Horsens. Er det så plader for det foranværende gule pakhus ude på Madevej, eller er det, hvordan har I fået folk til at komme med deres plader til salg? Vi har selvfølgelig været rundt og spørge nogle af de lokale blandt andet, og så har vi også reklameret for det, og så har folk selv henvendt sig til mig, og så er de blevet tilmeldt, og så, ja, så det er at være en del af Det Gule Pakhus, det tror jeg aldrig nogensinde, jeg vil opgive eller stoppe med at være, fordi det er noget, der ligger så dybt sådan i min personlighed og identitet, at det, nej, det vil jeg aldrig nogensinde stoppe med. Okay. Jamen altså. Hvad kan man sige? Jeg havde tænkt mig. Det var en kolossal samling af plader, du har. Jeg hedder Sibu, og jeg er ikke helt klar over det, men når man har samlet vinyler så mange år, så er det svært at vide, hvad man støder på, så det er sådan lidt, om man er heldig at finde noget, som man ikke har. Så jeg er noget specifikt, du søger efter? Jeg har så mange plader nu, at det er simpelthen held. Det er held, den kører på. Jeg har ikke noget, jeg går specielt efter længere. Jeg har det meste. Det skulle lige være, hvis jeg finder en perle ind imellem, men det er sjældent, det sker efterhånden. Goddag, mit navn det er Jens Nikolajsen. Jeg har Gladsamler Records i Odense. Jeg er på plademesse i Horsens i dag, og jeg har blandt den her plade med. Psykedelisk klassiker, Young Flowers, Blomsterpistolen. Første tryk, rød sonet, til 1300 kroner.